Er der noget, der er lækkert, når du hører musik derhjemme i stuen, så er det at kunne færdes frit i rummet og opleve god lyd, uanset hvor du er. Jeg har lavet en tegning her af en stue, en lille smule minimalistisk indretning, kan man sige. Man ser stuen her oppefra, og der er to højtalere, og så er der altså det område i stuen, hvor vi færdes, og hvor vi gerne vil kunne opleve god lyd. Jeg har tidligere lavet nogle videoer om, hvor jeg fortæller noget om, hvordan man placerer højtalere for at få så god lyd som muligt, og for at udnytte højtalerne så godt som muligt. Det vil jeg selvfølgelig anbefale dig at kigge på. De er på YouTube alle sammen. Det, jeg synes, du skal prøve at lægge mærke til, det er, når du går rundt hjemme i din stue, lyder det så godt, uanset hvor du er. Du kan for eksempel prøve at lægge mærke til noget musik, hvor der er en, der synger, og prøve at lægge mærke til, hvor tydelig stemmen lyder, når du er midt imellem højtalerne, eller når du er lidt rundt omkring i rummet. Det gælder nemlig om at have placeret sine højtaler på en måde, så du har god lyd, uanset hvor du er. Det er klart, at hvis du er i nærheden af den ene højtaler, så vil du ikke så godt kunne høre lyden fra den anden højtaler, så det er altså sådan det rum, der er her foran højtalerne, jeg taler om. Jeg står her med en subwoofer, og det er altså en højtaler, der er specielt designet til kun at gengive dyb bas. Sådan en kan man placere nærmest hvor som helst, sådan cirka. Det gælder i hvert fald for vores menneskelige ører, at vi har ikke nogen retningsbestemmelse, når det gælder den dybe bas. Vi kan simpelthen ikke høre, om de dybeste bastoner kommer over fra hjørnet, eller de kommer fra et helt andet sted. De opstår nærmest bare i rummet. Men prøv at lægge mærke til det her. Det har altså meget med dit liv med lyd at gøre, om hvor god en oplevelse det er for dig at opleve lyden hjemme i stuen. Der er en teknisk forklaring på, at højtaler kan være forskellige kvalitetsmæssigt til at fordele lyden i rummet. Det er sådan, at når man kigger på diameteren på en højtalermembran, så er det alene et mål for, hvor god den er til at sprede lyden ud i rummet. Højtalere med små membraner har en bedre distribution af lyden end højtalere med store membraner. Du kan sikkert opleve nogle steder, at hvis du står lige foran en højtaler med store membraner, så kan du måske tydeligt høre, hvad der bliver sagt eller sunget eller spillet. Men bevæger du dig lidt ud til siden, så kan det måske lyde mere som om, at sangeren holder sig for munden, og det kan være lidt svært at høre, hvad der egentlig bliver sagt eller sunget. Prøv en gang at lægge mærke til det. Læg mærke til derhjemme, om du har god lyd i hele stuen. Det er Ole fra SA, der takker af for i dag. Og husk, brug dine ører.